Så har vi hæksyl for 08. Som I kan se, så står der 08 der. Og de er lidt anderledes end de andre. De er både større, og så er der ingen tut på herinde. Og så tænker man så, hvordan skal man få lavet den om? Og så kom vi på en idé med, at vi tog noget ståltråd. Så har vi klipper et stykke af. Sådan der. Lægger vi ståltrådet her. Så har vi hæksyl her. Folder den her. Sådan der. Så har vi en midt på her. Sådan der. Den ser sådan ud. Der har vi ståltrådet. Og putter om her. Så tager vi så en tang. For at køre godt rundt. Sådan det er godt stramt. Så klipper vi lige det mest af det af, så det ikke ser så utroligt stort ud. Og så ser det sådan her ud nu. Og så løsner vi så krudtet med en tang selvfølgelig. Og så skal vi passe på med at I ikke kommer alt for tæt på enden. Ellers så går den i stykker. Meget nemt. Og så virker det ikke. Og den her måde, den virker lige så godt som de andre år, som vi har prøvet det, så det virker. Så nuller vi den lige her til sidst, for den bliver god. Falling, falling.